jeg forsøgte at løse gåden, ventesagen. Hvornår begyndte den? Hvornår endte den? Vidste jeg ikke, hvad jeg havde rodet mig ud i? Hvor skulle jeg begynde? Kilderne var tørre, oplysningerne var vage. Herr direktør, oberstløjtnant Nielsen. Jeg har i dag været hos dem, men var ikke så heldig at træffe dem for at tale med dem om indrettelsen af et ventelokale i min ejendom i Nørrebros Runddel, hvorom banemesteren ved selskabet har talt til mig. Jeg har tænkt mig indrette det således. Vinduet udtaget, og i stedet indrettes et blokkarm med en dobbelt dør med glas i de øverste fyldninger og vindue over døren. Foran døren anbringes en jerntrappe, værelset istandgøres, og der anbringes en bænk på værelsets to længdesider, ligesom at kakkelovnen nedtages og anbringes i køkkenet. Indrettet et ventelokale for sporvejpassagerer, samt opholdssted for selskabets konduktører og kuske i min ejendom i Nørrebros Runddel i henhold til mit tilbud af 19. august dette år 1888. 245 kroner. Lars Peter Frank, husejer. I 1888 blev ventesengens trægulv ferniseret 3 gange, og væggene fik oliemaling. 2,5 meter lange bænke rykket ind langs siderne med åben rygstøtte. Kakkelovnen fra detailhandlerens tid blev flyttet til spiseværelset. En ny 4-trins jerntrappe gik op til en ny dobbeltdør fra gaden. Gennem skodder bag en glasdør kunne konduktøren eller kusken tale med de ventende og holde øje med sin vogn ude på pladsen. Og ligesom alle andre ventesale med respekt for sig selv, var der mindst 1 gaslampe til belysning. Mange passagerer ville nok have ønsket, at kakkelovnen, som blev flyttet til spiseværelset, var blevet stående tæt i den kolde og fugtige vinter. Men hvem skulle så hente kul og fyre op og holde øje med, at ingen gik til yderligheder med brændsel, og ikke mindst betale for brugen? Vores venteværelse var dog varmere end den vindforblæste runddel. Hvordan var det så at vente på en af de 2 bænke? For unge kvinder i tidens korset har det at sidde ned været en udfordring, også selvom rygstøtterne var åbne. For moren med mindre børn har det været et oplagt sted at give lidt at drikke. For den effektive husmor en pause, hvor hun kunne strikke videre på hjemmets tøj. For den slidte ældre herre øjeblikket, hvor han kunne hvile benene. Indtil 1892 ville man sommetider kunne høre en sær buldren komme op fra gulvet. Lyden af en klokke, der ikke kan være fra en sporvogn, og kraftige hestehove.
Nye ventende ser spørgende på hinanden og kigger ud, men kan ikke se noget. En mor smiler til sit barn og siger, at det blot er sprøjten, som med sine store hjul mod det møre trækrum er på vej igennem jorden. På sommersøndage var Nørrebros runddel fyldt op med arbejderfamilier. Her kunne man få en snak med naboen eller købmandens familie, mens svalerne tog deres stykke ind over pladsen. Man havde pakket madkurv, saftevand og sædetæpper og godt humør. Håbede måske han var heldig at få en plads på første sal. Når man efter en dag i solen og stødet på vejen, længtes efter kølig skygge, eller ventede på en gæst, der ankom uvist hvornår, kom en ventesal belejligt. Men ved et pludseligt brud på himlen var ordet belejligt en underdrivelse. Forestil dig en tid, domineret af gående, på kryds og tværs i alle retninger. Alle vejene trækvogne, arbejdsvogne, legende eller arbejdende børn. Det er som i går, at alt var marker og syngende fugle. Kusken rækker sin arm ud med håndfladen opad. Fra den ene regndråbe til den næste fortryder de gående deres forhævne og sætter i løb med løftede hatte og stokke, som gælder det livet. De vil med sporvognen. Udover endestationerne er der ingen faste stoppesteder. Man præger hesten som en gammel ven, kusken eller konduktøren, og bliver taget med, hvis ikke skiltet siger optaget. I strengt vejr betyder de mange stop, at sporvognen selv bliver en slags ventesal på skinner. Pågående passagerer, som går ind foran hesten, drengene, som hænger bag på andre hestevogne og pludselig stiger af. Vogne, der går ned ved jernbaneoverskæringerne på Nørrebro og Frederiksberg, dernæst tog, som er forsinkede. Butiksbesøgende eller arbejdsvogne, som holder for langt ude på vejen. Vejens betjente, som når som helst vil kontrollere skav og hest. I 1880'erne var en strengt konservativ periode præget af gendarmstyre. Statsminister Jakob Estrups regering gennemtvang imod et folketingsflertal at befæste København med Vestvolden. Straf- og belønningsprincipper gennemsyrer samfundet. Ikke mindst sporvejsselskaberne betragtede disse som forudsætning for punktlighed. Med hensyn til konduktører og kuske anvendtes ikke straf korporligt, men måske vil nogen have foretrukket det frem for at miste en hel dagløn. For hver 2 minutter man kunne bebrejdes at være over tiden, kunne man idømmes 2 kroner i mulkt. Den bonus til daglønnen man kunne håbe på var en mindre procentdel af billetindtægterne samt drikkepenge fra venlige passagerer. Drikkepengesystemet varede indtil 1901 under det nye Frederiksberg Sporveje, hvor man en dag kunne finde et skilt, hvorpå der stod: "Det er forbudt betjening at modtage drikkepenge." Og så var der spisepausen. Jeg så en dag for en del år siden
en kone stå ved gadehjørnet med nogle i tørklæder indhyldede tallerkener. Hun holdt hånden skyggende over øjnene og så ned ad gaden efter den kommende sporvogn. Så kom den, men efter hun havde vekslet få ord med konduktøren, rystede han på hovedet og ringede. Og mens sporvognen kørte videre, forlod konen bedrøvet pladsen og gik tilbage til sit hjem med den til manden bestemte middagsmad. Jeg formoder, at hendes mand var sporvognsfunktionær og skulle have maden bragt til endestationen med den vogn konen antastede. Men at hun var kommet nogle minutter for sent, så at manden var kørt fra stationen, da maden nåede derop. Dengang havde konduktørerne nemlig ingen middagsmad. De måtte fortære deres mad i de få minutter, vognen holdt ved endestationen, og subre det sidste i sig, mens vognen blev sat i gang. Dette i og for sig simple billede af arbejderliv har jeg ikke fået udvisket af hukommelsen, fordi der opstod så mange tanker ved det. Først tanken på konen, hendes arbejde i hjemmet med de små børn, hendes ulejlighed med at løbe langs gaden med maden, og hendes frygt og angst, da hun hører, at hun er kommet et par minutter for sent. Så tanken på den ufred, der kan opstå i hjemmet, så følge af, at manden af sin knappe fortjeneste må købe maden ude, og dernæst tanken på mandens trælsomme liv, at han ikke havde spisetid, og at hans løn var ussel, og i går blev dette billede trukket frem i erindringen. Dels ved åbningen af den nye sporvejslinje, dels ved den skrækkelige ulykke på Østbanegården, hvor en hustru må lade sit liv, fordi hun bringer middagsmad til sin mand, fordi han ikke har tid til at gå hjem som andre mennesker og nyde sin mad i hjemmet. 15-17 timer om dagen, 6 dage om ugen, sommetider 7, arbejdede selskabets kuske og konduktører og havde sjældent søndag fri. Spisepausen ved endestationen var 1888, cirka 6 minutter, afhængigt af hjælp fra en tredje assisterende vagt, der skulle holde øje med vogn og hest ude på runddelen. Ellers skulle man selv skiftes til at stå ved døren, og altså nøjes med 3 minutter hver. Dette foregik indtil selskabet erkendte, at det kunne styrke fagforeningen og øge spisepausen til hele 12 minutter. Så skulle der vist ikke være grund til at klage. Og så var der spiseværelset. Sandsynligvis gik hovedvejen til spiseværelset via hovedtrappen, så funktionærerne slap for at falde over de ventendes ben, når de skulle skynde sig til højdepunktet af deres dag. I hvert fald havde selskabet kontraktligt forpligtet sig til hver 14. dag at rengøre trapperne efter aftale med beboerne. Et tidligere køkken med 3 fylder spisekammer og komfur fra detailhandler Martinusens tid var spiseværelset. Selvom kakkelovnen nu var flyttet dertil, er det let at indse, at man knap kunne nå at tænde op, før man skulle afsted igen. Store dele af landbefolkningen, som indvandrede til København, havde været vant til, at måltider blev indtaget i hjemmet i arbejdspausen. Nu medførte industrialiseringen et nyt fænomen, madpakken. Bestående af alt, hvad der var for hånden i en presset arbejderøkonomi. Brød, flæsk, æg, ost, sild eller rester fra aftenmåltidet. Ankomst ved endestationerne gav ikke, som man skulle tro, mulighed for at tage et hvil til næste afgang. Hvor længe man kunne holde, afhang også, om man var kommet lidt tidligere eller lidt senere end planen. Men elastikken har ikke været stor. Ved ankomst skulle man hjælpe passagerer af vognen, høfligt besvare spørgsmål, rengøre gulve og hønder, indsamle glemte genstande, klargøre billetter, efterse hesten, måske gå til retiraderne og endelig spænde om til ny køreretning. En måned efter, at det nye Frederiksberg Sporvejs- og Elektricitets-Aktieselskab havde indført elektricitet via luftledninger, begyndte sporvognene at blinke og gå i stå i byens kryds. Man måtte tage retræte og ydmygt genindføre hestedriften, mens man udskiftede dynamoen på elektricitetsværket.
Endelig den 10. januar år 1900 måtte 37 års sporvejshistorie overgive sig og sende hestene på auktion. Men på trods af ny dynamo og bedre udnyttelse af den til rådighed værende strøm, varede det længe før de nostalgiske minder fra hestesporvognstid var borte.